Okay. Og den leg, det går ud på, at jeg her har tre billeder. Det er altså Lars von Trier, det er Frederik, kronprinsen, og så er det Sofie Lassen-Kahlke. Okay. Og så går det ud på, at jeg spørger dig, Shaq, marry, kill, og så skal Peter altså bestemme sig for, hvem han gerne vil i seng med, og hvem han gerne vil giftes med, og hvem han gerne vil slå ihjel. Okay. Jeg siger til den. Åh, ja. Det der med at slå nogen ihjel, det er meget... Måske var det derfor, man legede den leg, da man var barn. Nu er man blevet voksen. Ja, jeg kan stadig lege den. Okay. Ja, men så kan jeg også. Så skal jeg nok være med. Hvad tager vi først? Jamen, lad os sige, hvem vil du gerne giftes med? Åh, ja. Det er da svært. Det er jo en, du skal sidde og glo på resten af livet, kan man sige. Ja, det er rigtigt nok. Altså, jeg vil sige, hvis vi starter med, hvem jeg godt vil i seng med. Jeg kender Lars fra gamle dage. Ja, det gør jeg også. Omkring 20 år siden. Ja. Og der var vi sammen. Vi var begge to rigtig fulde. Så jeg, det var én gang for 100 år siden. Og der tænkte jeg måske, at han kunne få en chance til. Okay. Så jeg tror, jeg napper ham. Det står godt. Han har også masser af penge, kan man sige. Ja, ja. Men jeg tænkte på, at jeg går i seng med. Nå, ja, okay. Ja, fordi han kunne nogle tricks. Jamen, det er godt. Og så, så er det jo... Måske skulle jeg så gifte mig med kronprins Frederik. For ligesom, at vi kunne have et super frækt proforma-ægteskab. Ja. Det kunne man jo finde ud af hen ad vejen. Eller... Ja, det har han i forvejen, kan man sige. Okay. Ja. Ja, så kan Mary jo gå og gøre lidt rent imens. Det kan hun jo lige. Præcis. Og så er der en tilbage, så det går simpelthen ud over. Sofie, du slår hende ned. Ja. Jeg ved ikke, hvordan du slår folk ihjel. Det ved jeg ikke. Måske kunne jeg få nogle andre til det. Okay. Så man ikke står med så hinanden. Så du er simpelthen... sexen, den går til Lars von Trier. Ja. Ægteskabet til kronprins Frederik. Ja. Og så ryger hovedet på Sofie Lassen-Kahlke. Jamen, det ser jo så flot, Peter. Tak for alt. Det er dejligt. Ja.